går ud fra, at du selv er flyttet hjemmefra. Ja, det er vel nogle år siden efter. Mor, seriøst. Jeg flytter. Hvordan reagerede din mor dengang? Hun synes, at jeg godt kunne være blevet hjemme i 5-10 år endnu, og sådan var hun sikker på, at jeg ikke kom til skade ude i virkeligheden. Ryger du has? Undskyld. Nå, det er bare, fordi du taler så utrolig langsomt. Vi er travlt. Vi skal have min unge hjem. Hvorfor skal man gå ind og se den? Fordi Nina er en god film, og fordi Nina er skabt fra hjertet. Den er sjov. Der er humor i den, og der er... Det lyder som en kliché, men det er faktisk sandt. Der er varme i den, og det kan jeg godt lide. Jeg glæder mig helt vildt. Den handler om en rapkæftet kvinde, som ikke siger fra, eller som siger fra, og ikke lader sig kure noget. En hovedperson, som jo ikke er den nemmest tilgængelige. Jeg glæder mig sindssygt meget til at se, hvordan Susanne henter den hjem. Det bliver stort. Kunne vi tale om festen, mor? Jeg prøvede også at massere med lidt creme, sådan omkring numsehullet. Judy, som var så sød at hjælpe til. Hører du overhovedet efter? Ja, mor. Det gør jeg da. Det er da et rigtig dejligt juleeventyr, som vi alle sammen kan lære en masse af. Hvordan var det, da dine børn flyttede hjemmefra? Det var dejligt. Jeg trængte til at få dem ud af huset. Forfærdeligt. Jeg havde det. Det er jo et klassisk tema midtvejs der, ikke? Når børnene flyver for redden. Hvad så? Så jeg håber, jeg kan få noget inspiration i dag fra Nina. Det vil blive hårdt, tror jeg. Men jeg er indstillet på, at børn har man kun til låns. Altså, jeg tror, jeg kommer til at danse lidt til at starte med. Og så efter et par uger, når man ligesom har fået drukket alt det hvidvin, man har mistet i alle årene, så kommer man nok til at savne dem lidt. Jeg kunne ikke have det. Det kan jeg stadigvæk ikke. Flyt hjem igen, vil I ikke nok?